er medlem af OVM, fordi det er det min kirke. Her hører jeg til, derfor vil jeg være medlem og være med til at tage medansvar for kirken. Jamen, man skal blive medlem af OVM, hvis man gerne vil have glæde af alle de goder, som der er her. Men også for at være en del af det fællesskab, som er med til at løfte menigheden og dets arbejde. Fordi det signalerer, at man gerne vil gøre noget for sin kirke og være der for den. Jamen, jeg er medlem af OVM, fordi jeg synes, det er en fantastisk kirke. Og et er at være en del af fællesskabet, men for mig der er det giver det en tand mere commitment også at være medlem af det sted, som jeg kommer og får min åndelige føde og bidrager ind i. Jeg er medlem af Aarhus Valgmenighed, fordi i Guds rige kan man ikke være tilskuer, man kan kun være deltager. Og medlemskabet, det er en måde at udtrykke det på, at her er jeg med, her er jeg deltager, og ikke bare tilskuer. Så bliv medlem, folkens.